Bunde. Jeg kan ikke, når jeg råber sådan der, så kan jeg ikke. Surt, det kan jeg heller ikke. Bunde. That is scream, man. Jeg er ikke dårlig nu. Jeg gør det her i munden på ham. Det er sandt. Jeg er lige der så meget, når man får bunder, mand. Kom så videre, Morten. Bunden eller resten i håret? Ja, resten nu, Morten. Resten i. Jeg vil lige se. Det er skum, der er tilbage. Jeg drikker ikke det skum. Munden. Nej, jeg gør det selv lukke frem. Hallo, vi skal lige se, hvad det er. Vi skal lige se, hvad det er. Og så prøv at vise os det ud på væggen. Bare lidt, ikke? Ja, så. Og det vil man tage i munden og æde. Så er det kun mig, den her. Kom så. Morten får gøre det hele på en gang. Der er det bare så meget, du kan ind i munden på en gang. Jeg vil med glædetryk. Prøv nu bare, Morten. Kom nu i gang og hjælp det hele. Det ligner spærren. Ja, Morten, sådan er det sødt, altså. Sådan har jeg det godt nok her. Han har drukket en halv liter. Kom og spis det. Vi skulle give. Smager det godt? Det er bare røg og noget der, mand. Lad dukke. Ja, Alex. Smadrer ham. Det er godt, Alex. Hej, det er Hvad se? Mål! Jeg har aldrig løbet så langt helt i livet. Nej, er der lige sådan en der? Jeg kommer ikke mere ned. Du går ikke op bagud, Morten. Ja, det er surt, Morten. Hvor er det ulækkert. Du spærrer sgu af munden, Morten. Nej, der må være en genetisk fejl et eller andet sted der. Det kommer snask ud af munden på ham. Morten rød med chokoladetræk. Morten rød med chokoladetræk. Ja, du kan godt lide sådan en lille dillerfrans, Morten. En lille dillerfrans over at... Stop så. Nej, ikke på kamera. Ej, jeg skal sgu ikke have noget kæft. Ja. Kom nu, du har brugt 4 minutter på det der. Det kan ikke være så slemt. Hvor går 4 minutter? Vi har snart ikke nogle flere penge på, eller mere plads på det her. Ej, hvor er det guler. Ej, det kommer på... Jeg er ligeglad, det kommer på YouTube. Han har lige drukket en halv liter blød, og nu skal han æde alt det der. Morten, du får aldrig fisse. Hvad? Du får aldrig fisse. Ja, det er ikke fisse. Kan du hvad det laver?
Klap noget. Passer. Nej, gør I nu det der? Nej. Det er Morten. Gør det der. Nu skal du have set Sebastian. Ja, jeg har hørt om med selv. Altså det der med Sebastian kommer på YouTube i aften. Så er der som et svar. Eller det der med... Nej, jeg mener det. Har I drukket det derovre? Har de drukket blod? Ja. Hallo. Ja, lige der, mand. Og i aften kommer det helt på YouTube. Det er sådan noget Felix mormorputter i gang. Ja, eller det er en hel kande jo. Ej, ved du hvad? Maria, Felix' mormor. Jeg skal ikke snave med dig. Og du er lækker, Så jeg regner ud, at hvert år, så drikker hun faktisk 182 liter. Hvem? Felix' mormor. Ja, hun vejer så også 120. For et år. Ja, det er klart. Hvor er vi klar? Altså, jeg æder kun noget i din bløde, når man skal rejse for, at du er klar. Nå, jeg kan fandme lavkage, altså. Kom nu, Morten. Ja, kom nu, mand. Ja, de dumme tvillinger skal ikke engang kalde det. Ja, kom nu her. Ellen! Så hvis jeg skal skulle se kameraet skal du se. Hallo, tør givet bremset og tør af munden. Det ser sgu da lækkert ud. Mor, det er lige, du lige var ved at ørle, mand. Kom lige ud. Nej! Ad, hvor ulækkert. Hallo, mor, tør dig dog lige om munden af. Må jeg lige se? Må jeg lige se? Nej! Nej! Må jeg lige... Nu får du ikke en smart lige ud der. Jeg skal stoppe en venner, når man kaster den bløde. Nej, Felix! Kig, hvor du går, ja. Det kan godt være. Nu snakker vi mere tilbage. Hvor du var ude ved Sylov, faktisk. Og jeg skriver, eller snakker ikke til dig, jeg har Jeg er ikke mere tilbage. Jeg er ikke mere.